Peter Jaksland, du er videre fra dag 1B ved Danske Spil, MPT Vejle med 186.000, hvis ikke Tivoli, så i hvert fald tæt på. Det ser ud til, at der stod Peter Jaksland på i hvert fald slutdelen af dag. Prøv at fortælle lidt om, hvordan gik dagen for dig? Ja, altså, vi havde et rimelig aktivt bord. Jeg havde til venstre for mig, havde jeg en, der var rigtig, rigtig, rigtig aktiv og sådan noget. Og så, ja, hver gang jeg kom op mod ham, så connectede jeg godt, og det gjorde jeg også mod de andre. Jeg var rigtig heldig i mine hænder. De connectede rigtig, rigtig fint i løbet af dagen. Så kommer Sim Ravnsborg til bordet, og Thomas Kvade til bordet også, og sådan noget der. Men det så ikke ud, som om det satte tempoet ned, så jeg tror også, de sad og kiggede et par gange. Du, hvor heldig jeg var. du spillede også i går, men gik ikke videre. Grunden til, at du så også kunne spille i dag, det er selvfølgelig fordi, at der er mulighed for re-entry. Prøv at fortælle lidt om, hvad gør det ved konceptet, både for dig, men også for spillet i særdeleshed? Ja, nu var det en tilfældighed, at jeg spillede i går, fordi jeg kunne komme lidt tidligere afsted for arbejde, så jeg kom først ved 17:30 og fandt ud af, at jeg rent faktisk kunne spille, for jeg havde meldt mig til i dag. Men jeg synes nu, når man får lavet så flot en turnering med så stor en præmiepulje, så synes jeg egentlig, det er et meget godt koncept, også for at sikre, at præmiepuljen bliver så stor, så det ikke bliver et flop, hvor man så næste år må lave noget nyt. Så synes jeg egentlig, det er godt, så længe folk ved om det, fordi så der er jo også nogen, der spiller den halvt som en rebuy, så jeg synes egentlig, det er okay. Din bror Tim, han vandt jo DM sidste år. Han kunne ikke være her i år. Hvordan føles det at nu have familien så er alene på dine skuldre? Er det et ekstra pres? Ej, det er vel mere sjov. Det er vel mere sjov, men han har jo håneretten. Han har jo kun spillet den turnering siden. Han har jo spillet 2 turneringer over i Las Vegas derudover, ellers har han ikke beholdt 2 kort i hånden siden, tror jeg. Så jamen, jeg må jo se at gøre det godt, men at vinde DM er nok lidt højere end det her. Men jeg stiller mig gerne tilfreds med den her. Og nu er det så dag 2 i morgen. Det er for mange, vi kalder det en transportetappe. Hvad er planen for dig med så stor en stak i morgen? Jamen, nu er der jo voldsomt mange stærke spillere tilbage, og det, specielt på dag 1 var der mange stærke spillere. Så jeg tror, jeg tager den lidt med ro og kigger bordet an. Og ja, jeg har jo også en stak at arbejde med, så lad os se, hvad der sker. Jeg kigger det lidt an, men har også respekt for, at der sidder nogle rigtig dygtige folk rundt omkring.